Vi skal i dag ind og postere i vores kasseklæde med de forskellige udgifter og indtægter, der har været i løbet af dagen. Vi går ind på startsiden her og finder feltet, der hedder bogføring. Vi kan også trykke på F8, det er en genvejstast. Når vi trykker her, så kommer vi ind, der kan I se, der står kasseklæde, og der findes forskellige kasseklæder hernede. Vi har altså kasseklæde 1. Vi aflæser allerførst, hvad er kassebeholdningen. Den er på 5.000, og i banken, der står der faktisk ingen penge. Når vi så går herned, så skal vi så ind og skrive en dato, og der skriver vi i dag, fordi vi har faktisk allerede betalt for de her ting i dag. Vi kunne rent faktisk godt sætte en dato her, og så gå ind og ændre. Det kunne være for eksempel en regning, som først skal betales om 5 dage. Den kunne vi godt gå ind og postere, og så senere gå ind og ændre datoen på den. Det kan vi gøre her. Men med de regninger, vi har på nogle blade til venteværelse og nogle teknikudgifter, en lønrefusion for elever og noget rengøringsmiddel, der vil vi simpelthen bare benytte dagen i dag. Vi skal tildele den et bilagsnummer, og vi giver den bilag nummer 1, da det er det første bilag i år. Vi skal ind og skrive, hvad det drejer sig om, og det allerførst så har vi jo købt nogle blade, og det er faktisk blade til venteværelset. Hvis nu der ikke er nok plads her, så kan man gå op og lige stille sig på skillelinjen her, og så faktisk udvide feltet, så man får lidt bedre plads. Det kan man gøre ved samtlige. Man går hen til linjen, og så kan man trække den frem og tilbage, som man lyster. Se, med de her blade, der har vi faktisk købt forskellige ude i byen. Vi har købt 6 forskellige blade, og nu er det så smart, at når vi nu har de der 6 forskellige bonger, som vi alle sammen skal så tillægge det her bilagsnummer 1, vi kan hæfte dem sammen, eller vi kan lægge dem ind i den samme på den samme elektroniske side, scanne dem ind og lægge dem elektronisk, hvis man gemmer sin bilag elektronisk. Alle sammen under bilag nummer 1. Så man til enhver tid kan gå ind i regnskabet og se, om der var nogen fejl her. Beløbet, det var altså 6 forskellige beløb. Nu kan vi faktisk bruge den her beløbsside som lommeregner ved at taste beløbene ind hver for sig. Det første blad, det kostede 42 kroner og 65 øre. Og det næste 50 kroner og 75 øre. Og så 30 kroner og 25 øre. Og 57 kroner og 35 øre. Nu har vi faktisk brug for lidt mere plads. Så gik den i 0. Vi prøver igen. Vi skriver 42,65 plus 50,75 plus 30,25 plus 57,35 plus 68,75 plus 50,25. Og hvad giver det? Det giver 300. Så skal vi ind og finde ud af, hvad det
hvad udgiftsposten hedder. Altså det er debitkontoen. Hvad er det for en udgift, vi har fået mere af? Ja, det er blade til venteværelset. Når vi trykker på den her, så kommer hele kontoplanen faktisk frem i alfabetisk rækkefølge. Det er den her sat til. Og så kan vi bare skrive forbogstavet B, og så se, om der kommer noget med. Ja, der kom blade, blomster og dekoration. Det er konto 16.700. Det er den, der debiteres, fordi vi har fået en større udgift til blade. Vi har betalt med dankort, de der 300 kroner, så det er vores bankkonto, der skal krediteres, og der skriver vi B, der kommer ikke noget, så prøver vi at skrive P for pengeinstitut, og det kom her, pengeinstitut 1, det er den, hvor der bliver trukket 300 kroner fra. Tandlæge 1, og det er dags dato, det er den dag, at vi posterer. Nu går vi videre til bilag 2, og der har vi en teknikudgift. Til tandlæge 1 på 3.245 kroner. Og så skal vi finde den konti, den udgiftspost, som skal debiteres. Og det er vores teknikudgift. Vi højreklikker for at få den her frem, og så skriver vi T for teknisk arbejde. Det er tandlæge 1. Konto 11.200. Det er teknikudgifter. Og teknikudgifter, de står på resultatopgørelsens debetside, og bliver jo netop nu debiteret, fordi det er en øget teknikudgift, vi har fået. Når vi har debiteret et sted, skal vi kreditere et andet sted, og vi skal jo have betalt den her, og det gør vi over netbank. Så nu skal vi ind i pengeinstituttet igen. Pengeinstitut for tandlæge 1. Der krediteres bankbeholdning med 3.245. Og det er igen tandlæge 1 og dags dato. Og så skal vi videre til næste. Nu skal vi lige have her bilagsnummer 3. Og vi har nu en elevrefusion. Det vil sige, at det er nogle penge, vi får ind, fordi vi har haft eleven på skole. Og beløbet, det er 7.045. Nu skal vi se, om vi kan finde en. Vi skal jo lige tænke, at pengene, de går ind i banken, når vi får penge tilbage. Og banken står på debetsiden og bliver større, netop 7.045 kroner større, så det er bankkontoen, vi skal debitere her. Så vi skal igen have fat i pengeinstitut 1. Til gengæld, så står de der indtægter, vi har på resultatsiden, og det er elevrefusion, det står på kreditsiden, og når en kreditside, den krediteres, så bliver den større, og vi har fået mere elevrefusion. Så det er her, vi skal finde elevrefusion, eller det kan være, den hedder lønrefusion. Vi kigger herned af, der er en, der hedder lønrefusion her. Og vi kunne selvfølgelig godt skrive klinikassistentens CPR-nummer her. 1. Vi skal have det sidste bilag. Det er 4. Og igen skal vi huske, det er rengøringsmidler, som vi har købt og har fået en nota. Vi har betalt med taget 100 kroner med fra kassen, og på den nota skal der også stå bilagsnummer 4.
rengøringsmidler. Beløb 100 kroner. Det er en udgiftspost med rengøringsmidler, og den står i debit, og den skal netop debiteres. Alt, der står her konto ind, det er debit. Noget, der bliver debiteret, og det, der står i konto ud, det bliver krediteret. En debitkonto, der bliver debiteret, bliver større, og det passer med, at vores udgift til vask og rengøring bliver større. Rengøringsartikler, vask 18.400. Som tiden går, vil man blive bedre til at kende de her konto. Kassen blev de taget fra, der blev betalt kontant, så vi skal finde, vi prøver at skrive K. Kassebeholdning, ja, og det er igen tandlæge 1. Og så er vi faktisk færdige. Hernede i banken kan vi nu se, at kassebeholdningen, som står heroppe, den er på 4900 nu. Og det passer meget godt med, at den ene udgift har vi netop taget penge i kassen til at betale med. De 100 kroner. Så kassebeholdningen, det stemmer. Pengeinstituttet, der skulle faktisk gerne komme de her 7.045 kroner ind, minus bladudgift og teknikudgift. Jeg kan dog ikke se saldoen nogen steder, men det jeg kan se heroppe, det er, at hjælpekontoen, den står på 0, og det vil sige, at vi har debiteret og krediteret lige meget. Hvis vi nu har lavet kasseafstemning og bankafstemning, så kan vi gå ind og bogføre. Og det gør vi ved at trykke på insert-knappen. Stille os på den nederste linje her og trykke på insert, og så spørger den, om man er sikker på at ville bogføre. Og det kunne vi trykke ja til, hvis vi var det. Nu skal I prøve. Vi skal nu i dag prøve at gå ind og postere nogle opgaver, nogle udgifter, vi har haft, eller indbetalinger, vi har haft i løbet af dagen. Det skal vi have posteret inde i Aldente. Først så åbner vi Aldente, og så går vi op i den øverste bjælke her og trykker på økonomi. Så kommer posteringsarket frem. Det ser I op i den øverste fane her. Og så sætter vi ellers vores cursor her på F. Men allerførst går vi lige ned og noterer os, hvad er der i kassen? Hvad er der af bankindstående? Og når vi har gjort det, så går vi op og posterer de indtægter og udgifter, vi skal for tandlæge 1 eller Annette Schulz. Der er nogle ting, vi skal ind og have posteret. Her, der skriver vi dags dato, og det kom nu. Og så går vi ind og vælger, hvilken tandlæge vi posterer for. Og det er Annette Schulz. Der kan jo være flere tandlæger og flere ejere. Vi skal have tildelt den her udgift eller indtægt et bilagsnummer. Hvis I trykker her på feltet, så kommer det automatisk frem med det bilagsnummer, som man er kommet til i sin bogføring. Det nummer 31 skal jo så også sættes på det bilagsark, som man har, eller den nota, man fik, da man købte blade til venteværelse, som er den første post, vi skal ind og postere. Blade til venteværelset, der betales med 300 kroner med dankort. Hvis vi går ind under kode og scroller på den her, så kan vi se, at
med DKU, der udbetaler vi med dankort. Allerede nu sker der det, at bankkontoen, bankindestående 7820, automatisk krediteres. En bankkonto vil stå på debitorsiden i balancen, og en debitorside, der krediteres, den bliver mindre. Og det passer jo meget godt med, at den bliver de 300 kroner mindre, som vi giver for vores blade og aviser. Hvad er det så, vi skal ind og debitere? Hvad er det for en udgiftspost, vi har haft her? Jo, det er til blade til venteværelse. Det behøver man ikke at skrive. Enten bare blade. Vi skal så ind og se, om vi kan finde den konto, det kontonummer i kontoplanen, som hidrører til kontoen blade, eller til udgiften blade. Vi prøver at skrive B, og se, hvad der kommer frem. Ja, så kommer der blade, blomster med videre til venteværelse. Den har altså kontonummer 4650. Og en udgiftspost, den vil jo netop stå i debit på resultatsiden. Og en debitorpost, der debiteres, den bliver forøget. Og det passer jo meget godt med, at vi har en større udgift til blade, end vi havde i går, for eksempel. Så nu har vi debiteret bladkontoen 4650, og vi har krediteret vores bankindestående med 300 kroner. Går vi videre til den næste, der skal vi betale en teknikerudgift for tandlæge 1, og der betaler vi 3245 over netbank. Datoen kommer automatisk, når I har stillet cursoren der, og det er igen til tandlæge 1 eller Annette Schulz, og bilagsnummeret kommer også automatisk, når I har sat cursoren der. Det bliver betalt over netbank, og det er jo en udbetaling fra banken. BUD. Igen automatisk krediteres bankkontoen, og når den krediteres, så bliver den mindre. Og hvad er beløbet, den bliver mindre med? Jo, det var 3245, som var udgiften til tekniker. Det skriver vi så lige her. Teknikerudgift. Tandlæge 1. Og på den faktura, der er med fra teknikeren, skal der så stå bilagsnummer 32, inden det bliver sat ind i mappen, eller om man scanner det til et elektronisk bilagsmappe. Nu skal vi hen og debitere den udgiftspost, der hedder teknikudgifter. Vi kan prøve at skrive T og se, hvad der kommer her. Der kommer tekniktandlæge 1 2020. Nu har vi altså debiteret udgiften til tekniker, og den står jo som en udgiftspost netop på debitorsiden på resultatsiden, og en debitorside, der debiteres, den forøges, og det passer endnu en gang. Vi skal videre. Vi skal postere, at vi får en refusion, en lønrefusion for en elev, en af Annette Schulz's elever, og vi tager igen og skriver Annette Schulz. Bilagsnummer, den skal igen have det fysiske. Hvis man har et fysisk stykke papir, så skal den også have bilagsnummer 33, eller så skal den indskannede eller den elektroniske faktura også have et bilagsnummer 33. Man skal huske at have orden, så man hurtigt kan finde tilbage til sin bilag i bogføringsarkene. Den her elevrefusion, den bliver indbetalt i banken. Så vi skal finde en indbetaling bank, BIN, igen automatisk, så debiteres bankkontoen, for der er kommet penge ind. Det hedder elevrefusion.
Og så skal vi se, om vi kan finde den, som skal krediteres. Vi kan prøve at skrive elev. Det gav ikke noget, så prøver vi at skrive refusion med R. Jo, så kom der et refusions, for vi kan lige se igen, hvad den hed. Refusion, elev og løntilskud. 3541. Den bliver krediteret, og den bliver krediteret med 7.045 kroner. Den sidste, det er nogle rengøringsmidler, vi har købt. Igen er det Annette Schultz regnskab, det her. Og notaen fra købmanden eller Brugsen, den skal så tilføres bilagsnummer 34. Der har vi betalt kontant fra kassen, det vil sige, at vi har taget penge med. Så det er udbetaling kasse, KUD, og det er til rengøring. Rengøringsmidler. Og automatisk, da vi tog fra kassen, så er vores kassebeholdning blevet krediteret, altså blevet mindre. Og hvad er det så for en udgiftspost, der er blevet større? Nu tror jeg nok, jeg kan huske, den hedder vask og rengøring eller sådan noget. Nej, det gjorde den så ikke. Rengøring og vask. Det var sådan 41,45. Og det var 100 kroner. Nu var det jo nogle meget fine, runde beløb. Det vi så skal ned og kigge på, det er, før der var vores bankindestående på 152.690 kroner. Og fra starten var det 149.190, men der er faktisk kommet 3500 ind. Det er elevrefusionen minus teknikerudgiften minus blade til venteværelset. Det bliver et plus på 3500, og det stemmer så med bankindstående. Vores kasse er blevet formindsket i beholdning med 100 kroner, så hvor den før var på 22,88, er den nu på 21,88. Herover kan vi se, om debit og kredit er lige store. Det kan I huske fra de principper, vi havde omkring bogføring, at kredit eller debit minus kredit skulle gå i 0. Det vil sige, der skulle debiteres lige så meget, som der skulle krediteres. Og det passer også. Og det kan vi faktisk også se her, at totaldifferencen er 0. Hvis ikke den er i 0, så skal I gå op og nærlæse, om I har lavet en tastefejl, eller I har skrevet noget andet forkert. Det kunne være beløbene, eller nogle beløb, der er forsvundet. Det er en demoudgave, det her, så det kunne godt være. Nu kunne vi principielt godt gå ind og bogføre den her, men det kunne være, der kom flere udgifter i løbet af dagen, og det her fungerer bare som en kasseklæde. I det øjeblik, vi skal ind og bogføre den, så trykker vi på det her bogføringsark, og så ryger den over i posteringsarket, hvor det er det rigtige regnskab. Og så bliver det vanskeligt, hvis vi har lavet en fejl, så bliver det rigtig vanskeligt at gå ind og rette der. Så vi lukker bare nu, og så skal I prøve.